Altså man skal ikke tage fejl af, at vi har et udmærket avlsmateriale i Danmark. Det er slet ikke det, men det er bare næsten blevet for effektivt. Hina her er simpelthen blevet alt for god på nogle områder. Vi har søer, der samtidig får over 20 grise, og hvis de kun har 14 eller i bedste fald 16 patter, så har vi jo et problem. Det hænger jo ikke sammen. Så skal vi flytte nogle af dem over til en naboso, men så skal hun helst have fået så få, så der er plads til dem, ellers så hænger det heller ikke sammen. Eventuelt skal man til at ud i at bruge ammesøer. Det giver nogle meget lange laktationer og nogle lidt svære flytninger, og det er svært at styre på friland. Derfor er Udviklingscenter for Husdyr på Friland sammen med afdeling for økologi ved Videnscenter for Landbrug i gang med et forsøg, der hedder robuste racer. Det handler kort og godt om at finde frem til den ultimative frilandsso. De søer, der går her, er dem, der er mørke, det er det, der hedder British Saddleback krydsninger, som er halv dansk landrace og halv en engelsk saddleback. Og de er i sig selv ikke så interessante som slagtedyr, men måske interessante som mødre. Så det vi er meget spændt på, og som vi så må vente lidt tid med at få svar på, det er, hvordan bliver deres afkom, når vi nu krydser dem ind eller tilbage med en Yorkshire for at få en hvid gris med en god kødprocent forhåbentlig. Det synes vi er rigtig spændende, og det forventer vi os meget af. Det er ikke sikkert, at vi har fat på den rigtige lige nu, men vi er på vej, og det er det, der er det vigtigste. I er bare blevet alt for tamme, er I ikke også? Kom så. Udviklingscenterets forsøg sker i tæt samarbejde med producenterne til friland. Og så betyder det jo også, at vi nu lige pludselig er i et erhverv, hvor der sker en udvikling. I stedet for, at man bare kører videre i den samme skure, som man har gjort i 25 år, så sker der en masse tiltag, der bliver stillet spørgsmål ved en masse af de ting, man har gjort, og der bliver taget fat omkring nogle problemstillinger og bliver udviklet, så vi også er med i den der udvikling, som svineproduktionen i Danmark har været i lang tid jo. Jamen et af problemerne er, at hvis en så inde i sådan et lag halm her får, lad os sige, 22 grise, så kuldvægten, altså det antal kilo grise, hun føder, stiger faktisk næsten ikke, hvad enten hun får 12 eller 22. Og det vil sige, at grisevægten per den enkelte dyr bliver meget lille, og de bliver simpelthen så små, så de har svært ved at komme rundt, og de er altså nogle skravl. Og det er med gris som med bold og alt muligt andet, jo mindre det er, jo større er den relative overflade. Og det betyder, at risikoen for varmetab og for, at de specielt om vinteren har svært ved at komme i gang, bliver alt for stor. Så hellere 14 store, flotte grise end 24 små snavl. Og der er rigeligt at udvikle på, og Udviklingscenteret har mange projekter i støbeskeen for fremtiden. Udover den almindelige frilandsproduktion og den almindelige økologiske produktion, så kommer vi også til at se en differentiering, selvom det er små produktioner. Vi har allerede nu set skovgrisene, som er sådan en sommerproduktion af skovgris. Vi kommer måske til at se nogle grise, der render i pileplantager i fremtiden, hvor man laver energipil, samtidig med at man laver kød. Vi kommer måske til at se nogle sommergrise, ligesom de har her på stedet, der selv finder en stor del af deres foder på friland. Nok ikke det, der giver mange tusind grise, men som måske alligevel er med til at differentiere markedet og gøre, at vi vil få nogle årstidsvariationer, som supermarkederne for få år siden ikke var villige til at håndtere, men som vi kan mærke, at markedet er villige til at håndtere. Der er sket rigtig meget de sidste par år.